Hej alle sammen, velkommen til den her video, hvor min mikrofon virker. Og vi i dag skal spille Farming Simulator 22 inde på Shadowrun Forest. I sidste episode, der virkede min mikrofon ikke. Eller der var et eller andet, der var gået galt, så den var slået fra. Og jeg havde bare ikke opdaget det. Det var det, der skete. Så der fik jeg solgt alle mine paller og fået en masse penge. Jeg har lidt flere penge i dag, end jeg havde sidste gang. Det er fordi, jeg har lavet nogle kontrakter og også fået solgt lidt mere. Jeg har også fået noget gødning fra de der kontrakter, 269 liter tilbage. Så har jeg også fået bumpet lidt ind i den her. Men vi har stadig noget stærkhæls whaling dernede. Jeg tror, vi har tre paller dernede. Så har jeg også spulet 2 måneder siden sidste episode. Så ja. Jeg har set noget. Herinde, der er den her. Teleskoplæser. Og den vil jeg mega gerne have, fordi den mangler jeg faktisk. Fordi den her over, som jeg har brugt indtil da, den er bare dum. Den virker ikke altid sådan. Fordi den har ikke den der tilt-funktion. Så jeg vil gerne have en selvpropelt teleskopblæser. Og den koster altså kun 25.860. Køb brugt. Den har 18,8 timer. Så den tænker jeg altså bare, at jeg køber. Og så kører jeg lige ned. Eller løber ned og henter den. Så, her er den. Den har det ikke alt for godt. Jeg tænker godt lige, vi kan starte motoren. Og så fisse ind og reparere den. Det er her et eller andet sted. Ja, repaint, det skal vi ikke reparere. Det vil jeg gerne. Så vil jeg gerne lige se controlsene. Fordi op, ned. Er der ikke tilt? Jo, der er tilt. Hvorfor virker det nu ikke? Jeg har her. Op, ned. Og tilt. Og så er afstanden. Men derfor virker min tilt nu ikke. Så nu virker den. Nu kommer toget også. Så er den her. Så kører vi bare lige op med den her. Jeg kan kun køre 22 km i timen. Og den kan, jeg vil gerne lige se, kan den egentlig få nummerplader på? Fordi det vil i hvert fald hjælpe en del, hvis den selv kan køre. Men det tror jeg ikke, sådan en her, den kan. Det kan godt være, at vi kan være heldige. Første majs. Nej, det kan den selvfølgelig ikke. Men jeg har faktisk ikke noget, der sådan lige skal læses. Som sådan. Kan det være, der egentlig er nogle kontrakter, vi godt kunne lave? Der er den der weeding, men sidste gang jeg gjorde det der, så virkede det ikke. Så der ved jeg ikke lige, om der er et eller andet galt. Men jeg kan også køre, kun køre 22 km i timen den her. Den har kørt 18,9 timer nu. Da vi købte den, så har den kørt 18,8. Men det er jo slet ikke lige så meget som nogle af de andre maskiner, vi har.
Jeg tænker også lidt om, vi skulle sælge... Hvad det hedder, den anden, den gamle. Altså den der til traktor. Det kunne vi jo godt. Sådan her. Og så skal vi have solgt den gamle, og så tænker jeg, at jeg vil have købt en vogn mere til at transportere den der gaffetruck. Den her traktor, den skal da også snart repareres. Så. Lige glemt, at jeg skulle op i hovedet. Nå. Ja. Upti. Og så skal vi reparere den. Repaint. Så får vi 8700 for den. Det er fint. Den her, den får vi. Den skal jeg lige have repareret. Tænker jeg lige. Og så tænker jeg, så vil jeg have købt en til vogn til at transportere den. Har vi det, fordi vi kan jo købe den samme vogn her. Men hvis jeg nu siger... Hvor er de der henne? Come on. Det er bare mig, der er blind. Der, lovload os. Så kan vi også køre sådan en her. Til at transportere den på. Sådan her. Så kan den få en nummerplade på. Og så kan vi købe den. Så har vi allerede brugt alle vores nye penge. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Sådan her. Den ser det høje ud, den der. Nå. Der. Der. Og så skal vi tilbage op med den. Og så tænker jeg, at så kan vi parkere gaffetrukken på den her vogn. Mens vi, hvad hedder det? Eller bare parkere, det er det, det hedder. Den har lidt svært ved at trække den her traktor op af vognen, eller op af den bakke her.
Men det er jo heller ikke den største træt. Jeg havde også tænkt på at købe en ny traktor, så med frontlæser attacher i stedet for en separat gaffeltruk. Men nu gjorde vi det jo lige sådan her. Så er det sådan der. Ja, ja, så kommer de ned der. Jeg tænkte også på, om vi bare skulle spare sammen til, hvad hedder det, til den der old sawmill fabrik. Sådan her. Så. Hvor kan vi så parkere den her henne? Måske her. Men det kunne også være sjovt nu, hvor vi allerede er ved at bruge penge. Så at købe sådan en her. Vi kan spænde bag på traktoren, og så køre træet op og ned med den. Det kunne være lidt smart. Skal vi gøre det? Skal vi? Ja, nu skal vi have det sjovt. Og så skal vi tilbage ned til forhandleren og have den hentet. Ja, okay. Den havde jeg sgu ikke lige set. Ej, hvor var det tæt på. Nå. Men vi skal lige hen. Men den her, den skal lige med tilbage. Og jeg kan ikke huske, hvordan man skal bruge sådan en her, men jeg har set noget med det før. Op. Det kunne også godt være. Ja, den bliver lidt tung bagpå. Det gør den alligevel. Jeg har tænkt på det, jeg har tænkt på længe, når vi den gang vi også stakkede paller med den her. Lige at sætte en lille smule vægt foran på den. Det kan vi gøre bare sådan en lille smule her. Så er der sket næsten to ulykker i dag hen ved det jernbaneoverskæring. Det kunne da godt være væltet med den der hele vejen nede på jorden. Thank you.
Så. Og så skal vi se, hvordan man bruger sådan en her. Fordi det her kan jeg selvfølgelig ikke huske. Er der noget her, hvis jeg siger... Ej, okay. Nå. Det er selvfølgelig ikke særlig godt, at jeg ikke lige havde tænkt på det. Nå. Hvordan gør man så? Er det ikke bare... Sådan der. Du. Og så skal den ned her et eller andet sted. Jeg vil gerne have den så langt ned som muligt. Kan man ikke gøre sådan her? Og så lidt op. Ej, nu kommer jeg da til at annullere den. Nå. Så må vi tilbage efter den igen. Så. Hele vejen ned. Så, hvordan? Jeg kan ikke køre den længere ned. Hvordan i alverden gør vi så? Sådan der. Ja. Det har jeg styr på. Så løber vi lige hele vejen tilbage. Ja, det her, det er da cool. Det er den nye Platinum Edition. Så nu er der den her carriage her. Den skal jeg kunne bevæge sådan her. Kan jeg også det med mine controls? Nå. Nu står den her så pænt meget i vejen. Kan jeg tage den af? Nå. Kan den her så... Ej, det er da tosset så. Fordi den her, den er vi enige om, den er pænt meget i vejen. Nå, men så skal vi allerede have den flyttet. Så, nu har jeg fået den op igen. Nu står den lidt anderledes. Og så skal vi bare køre hernede med træfælderen. Og så få fældet alle træerne. Så skal vi have dem hejst op med jarderen. Men det kræver så også, at vi skal have fældet træerne først, selvfølgelig. Og så skal vi have fældet across den her linje. Jeg har mange problemer med at sætte den op, og det var fordi, jeg vandt den forkert. Men ja, og den sætter også de her op. Dem her nede i jorden til at holde balancen. Når den skal løfte den der 1,5 ton, den kan. Nu er der så kun en, der er sat i, og det er nok fordi den her vogn, den er der. Men jeg tror godt, den kan holde balancen alligevel. Så skal vi bare have startet den her op. Sådan her. Så skal vi have kørt ned. Her. Sådan her. Og nu er det vigtigt, at vi skal kunne følge efter den linje der. Wow.
sådan der. Og hvis jeg så nu bare starter med det her træ. Så prøver vi lige at teste den af. Sådan her, og bare giver, jup. Sådan her, så kan vi bare lige gøre sådan, og godt. Nu skal vi være sikre på, at den skærer på 4 meter, det gør den. Så kan vi skære videre, og videre, og videre. Så skal jeg lige se og få flyttet den her væk, så vi kan komme til med hjerteren. Så slukker vi også lige for den. Bare lige fordi vi starter lige med at tage den her, så se hvordan det her hjerter noget det fungerer. Så jeg siger enable carriage follow mode, så nu skulle den komme ned til mig. Der kommer den. Det er meget smart det her. Og så kan du stoppe lige her. Og så kan jeg se, så følger den efter mig sådan her. Så slår vi lige det fra igen. Hvad er i verden det her? Wow. Når nu har jeg taget fat om dem, så B attach. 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 Nå, kan den max have 4 måske. Og så tror jeg, man kan J og N løfte den lidt op. Sådan her. Den svinger meget, synes jeg. Sådan. Og move carriage to yarder. Og så herop. Og så skal vi have den lagt på den her flade her. Der kommer vores træ her. Det skulle da gule. Åh, du skal ikke så langt op, måske. Lidt ned igen. Og så skal vi køre ned det i J og N. Jeg vil ikke styre det med et joystick. Nej, det kan man nok ikke. Den her måske. Så. Og detach. Det er cool. Og follow mode. Herned. Og så vil vi lige have de sidste her på. Og B. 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 Og så lige ind til her. Og det kan den sikkert ikke. Hele vejen op. Og så er det den, der hedder move carriage til hjerter. Herop. Det
virker fantastisk, det her. Wow, wow, wow. In. Så er det lidt tilbage. Nej, hvor det svinger rundt. Sådan der. Jup. Og... detach. Og så tænker jeg bare at lave en timelapse. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Jeg er lige ved at få parkeret den her lige her. Sådan der. Og det er fordi det vi nu skal, det er at vi skal have fat i den her. Og så kan vi have kørt træerne ned på fabrikken. Hvis jeg nu bare lige står her, så kan vi starte med dem, man ligesom selv kan bære. Og det er der rigtig, rigtig mange af dem, man kan. Som for eksempel den her. Og så vil vi køre dem ned på fabrikken, og så bagefter skal vi bruge kran.
times and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had. Nu er vi ved at få det hele på plads. Der er godt nok ret mange her i. Men det må være sådan, det må være. Så skal vi bare køre dem ned til fabrikken. Nu skal vi lige tænke os om, fordi jeg kommer til at trykke på et eller andet. Sådan der. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget fuld fabrikken bliver. Men jeg håber, at vi får lidt ud af det. Det gjorde det i hvert fald meget nemmere med den der yarder. Sådan jeg ikke skulle køre ned med den her og læste dernede. Og så køre hele vejen op ad bakken. Med sådan en stor fuld vogn. Det kan godt være, at jeg kører den lille smule for langt der. Så. Så slår jeg lige dem her fra. Og så har vi 18.000 wood, så det er sådan set fint nok. Så skal vi lige klappe den her kran lidt mere sammen. Sådan der. Jeg tænker også på, om vi skulle reparere den derhenne, men det tror jeg ikke, det er nødvendigt. Det er nu i hvert fald. Men det går ret hurtigt i stykker, de her maskiner.
Her, der har jeg, der parkerer jeg den. Sådan der. Ligesom altid. Så her, der holder vores nye gaffetruk. Og vores vogn og vores træfælder. Tusind tak, fordi du så med. Husk at like og subscribe. Hvis du har en kommentar, når du gerne vil skrive ned i kommentarfeltet, skriv det gerne. Hej hej.